Det er kun i mit hoved, at du er tæt på, lige ved hånden og til at få fat i, tilgængelig. Det er bare en tanke, tiltalende og betryggende, som er virkelig, virkelig. Min fantasi har skabt den forbindelse. Kontakt, ubesværet nærvær, lige her, så jeg kan være der, hvor jeg ikke er. Jeg kan høre, hvad der sker i det fjerne, uden at nærme horisonten. Fald ud over kanten, ned til bunden i dit tonefald. Du er der endnu, jeg er tændt, så jeg slukker mobilen nu.